Hej og velkommen til. I dag skal jeg fortælle lidt om, hvordan du kan spare rigtig mange penge på vores nye bogprodukt, som vi kalder Paperback. Start med at gå ind på toptryk.dk og vælge heroppe for oven bøger. Her starter vi med at fortælle en lille smule om vores nye bogprodukt Paperback. En paperback, det er en softcoverbog, som her. Det kan både være med sort-hvide sider, og det kan være med farvesider, altså sort-hvide billeder og farvebilleder, men typisk en tekstbog. Det kan også være en bog med flapper, som her, men altså igen en softcoverbog. Og hvad er så det, der kendetegner en paperback? Jo, det er, at papiret herinde i, det er sådan forholdsvis tyndt papir. Det er let gulligt og er derfor meget velegnet til romaner, noveller og andre tekstbøger, og som sagt både hvis der er sort-hvide billeder i, og hvis der er farvebilleder i. Men lad os prøve at se, hvordan man beregner prisen på sådan en paperback-bog. Lad os sige, at vi skal ønsker 500 bøger. Lad os sige, der er 128 sider. Og vi kan vælge et standard romanformat 14 x 22 cm. Vælg så softcover eller softcover med flapper. Og her skal du så vælge det papir, der hedder 70 gram cream bogpapir. Det er det papir, der kendetegner vores paperback-bøger. Vi siger, det er en sort-hvid bog, og vi vælger mat kassering til omslaget. Vi kan så gå herned under Best Price, her, og sige, at vi vil se stykpriser, og vi kan så se, at den her bog koster 10 kroner og 45 øre per styk. Lad os nu sige, at vi for eksempel har 10 farvebilleder, der sidder på 10 sider i bogen, så skriver vi bare 10 her under antal farvesider, og kan nu se, at bogen koster 11 kroner og 81. Det kan som sagt også være en bog, der er i ren farve, med farve på alle sider. Det er også en mulighed. Man kan spare rigtig mange penge på paperback-bøger. Faktisk op til 50% afhængig af oplag. Det er meget billigt, både på små oplag, men også på større oplag over 1000, eller lad os nu sige for eksempel 2000 bøger her, hvor vi så kommer ned på en stykpris på kun 5 kroner og 68. Så det er en fantastisk måde at spare rigtig mange penge på, 30, 40, 50%. Og det er sådan set bare med at komme i gang, så jeg vil bare sige rigtig god fornøjelse med paperback-produkter.